Noget af det, som de reformatorerne også ønskede at gøre op med i forhold til den katolske kirke, handlede noget om klostre og munker og nonner. Hvad skal vi mene om munker og nonner? Hvad skal vi mene om det at gå i kloster? Reformatorerne tror jeg faktisk var ret klar i mail her. De var imod klostervæsenet. De var imod, at man skulle være munker og nonner, fordi de har set misbruget. Jeg tror ikke, at jeg vil gå så langt til at sige, og heller ikke at bekendelsen siger, at det er forkert at være munker og nonner, forkert at være i kloster. Men måden, man gjorde det på, måden, de krav, man stillede op, var simpelthen dårlige. For det første, fordi man krævede noget, som folk ikke kunne overholde. For det andet, fordi man gjorde på den måde forskel på folk, at dem, der var i klosterne, de var super hellige, mens de andre, de var mere profane og almindelige. Det er ikke en bibelsk tankegang. Vi er alle hellige, når vi tror på Jesus, og vi skal tilstræbe at leve helligt i vores hverdag. Om man så bor i et kloster eller i en villa. Men det, som man egentlig særligt ønskede at tage afstand fra, det var de her forskellige løfter, man afgiver. Løfte om livslangt celibat, løfte om fuldstændig fattigt og alle de her ting, hvor man ligesom, de kunne ikke ændre sig, ikke også? Og nogle gange så var det børn, man tog ind, og de blev sådan givet til klosterne, og så skulle de bare leve i celibat resten af deres liv. Altså, det er jo helt tåbeligt. Sådan ønsker vi ikke, at det skal være. Man gerne, at nogen vælger, altså, jeg ønsker at leve en singletilværelse, for jeg ønsker på en særlig måde at være en tjeneste. Jeg ønsker at leve sammen med andre kristne i kollektiv, kalde det kloster. Fint vær med det, men hold nu op med at komme med sådan nogle overdrevne løfter. Lad hellere jeres ja være ja og nej. Et nej. Sådan som Jakob siger det for eksempel i sit brev, vers 12. Frem for alt, mine brødre, sværg ikke, hverken ved himlen eller ved jorden, eller nogen anden ed. Men jeres ja skal være ja, og jeres nej være et nej, for at det ikke skal hjemfalde til dom. Og det er faktisk sådan, vi ønsker at leve. Efter et ja eller et nej. Lad det være det, der gælder. Og lad det ikke være så absolut. Altså hvis jeg siger, at nu for en tid ønsker jeg at leve single, fordi jeg har den her tjeneste. Hvis der kommer en anden situation op, så fred vær med det. Det, du skal tilstræbe efter, det er at leve efter Guds anvisning og leve i nåden i din hverdag, i den stand, du er i.